det prøvede vi da ikke. Det var der ingen af os, der Nej, prøvede det var før. første gang, jeg prøvede det. Men det, jeg tror, det var fordi... Higher! Jeg tror, You will make it higher, definitely. higher! More power, kill us! We got killed in Malta t-shirt. I survived Malta 2011. Det har det ikke værd end at gå på McDonald's. Up with the feet! Whee! Kæft, det er sjovere, når man ryger sådan rundt der. Ja. Og den der swimmingpool, vi crashede i dag, homie. Nej, det skulle nå på Er det den her? Continental. Den har kørt op crash i morgen. Vi kan crash alt hernede, det ved du. Free champagne. Au, ja. Sådan det kører. Det her, det skulle livet få et adrenaline rush. Sagde bro Knuckles. I love you, dog. Ja, high five. Høj 5. Den høje femmer, det er up in this. Så du kan æde en fed pik. Fordi det gør jeg dagligt.